Wie sie reist die Syrien, ja, ist die Fenster, wie öfter dort. I Syrien alle ting forbudt. Alle med familien Assan går ud. De har sådan lavet en vej, hvor man kan gå igennem til en anden by, som altså var en tunnel under jorden. Ja, ja. Præcis. Ja. Hvad så du, når du kom frem? Det er helt forfærdeligt. Han har så mennesker, der er dræbt på jorden. Mennesker, der har mistet deres huse. Uden hand, uden læg. Jeg ser mennesker spise fra træ eller græs.